Ich geh pass! Super, Herr Kroh! Also kommst du in die Zimmer! Ich geh in Italien, mein Wende! Ja! Also halt von Uhr in der Gegner! Da komm ich ab Alde! Lass da, Robin! Yes! Lass da, Robin! Ja, was?
med til Charlie lige inde i feltet, og så ser om vi kan ramme Randel. Og vi skal lige have en til bagud. Vi mangler en her. Billy, så bliver du tilbage. Vi kan ikke stå to mod en her. Okay, højre.
spor eller tilbage, Adam. Finnes mand igen! Hvor starter han, Torle? Hvor starter han? Rasmus ud! Hold! Det er stadig sammen! Jeg er stadig! Otto! Kom over det! Du kan ikke tage sådan en due til folk. Kom, Hjalte! Kom, Hjalte! Kom med, Hjalte!